Tak for invitationen til at sige noget her i dag. Jeg skal lige starte indledningsvis med at sige, at det, jeg kommer med af bemærkninger i dag, det er nogle personlige betragtninger. Jeg er et par måneder endnu ansat i Energistyrelsen, men det, jeg siger i dag, det er, at jeg står for min egen regning. Og jeg vil prøve at sige lidt om, hvad er det her forslag, som kommissionen har fremsat til revision af energieffektiviseringen, indeholder, og hvad er de, så vidt jeg kan se, de store udfordringer. Og der er nogle forskellige elementer i direktivet. Der er rigtig mange, og jeg vil kun komme igennem de vigtigste, tror jeg. Det første ene, det er jo det her overordnede energieffektivitetsmål. EU fastsatte jo faktisk tilbage for mange år siden et mål for 2020, om at vi skulle effektivisere 20% i 2020. Og det, nogle år så det ud, som om det mål vil vi ikke nå. Nu ser det jo ud, at det når vi måske alligevel, fordi covid gjorde, at forbruget faktisk faldt en hel del i 2020. Og så kommer vi måske lige til at nå det mål, men ellers havde vi ikke nået målet. Og så for målet for 2030, og det er jo det, vi taler om nu, der vedtog det europæiske råd jo tilbage for en del år siden, jo først et oprindeligt mål på 27%, men da det så skulle indføres i energieffektiviseringsdirektivet der, som blev forhandlet fra 16 til 18, så foreslog kommissionen jo 30%, og det endte så i et kompromis med parlamentet om 32,5%, og det blev så vedtaget der i 2018. Det svarer til de her 846 millioner tons olieekvivalenter i 2030 for det endelige energiforbrug. Jeg skal sige, at de tal, jeg bruger i dag, det fokuserer primært på det endelige, eller final energy, og ikke så meget på primary. Det er ligesom, men det tegner lidt samme billede, som de gjorde på det andet. Vi kan også se, at de bidrag, landene har meldt ind nu i deres nationale energi- og klimaplan, og hvis man lægger dem sammen, så når EU kun 29,5% cirka, der mangler 3% point i at komme i mål. Og så er der så kommet et forslag nu fra kommissionen om, at målet skal øges. Man kan sige det til 36%, men det er også nu omdefineret til 9%. Og det er fordi, og de oprindelige mål har jo været mål, det kan I se på figuren her, i forhold til en gammel baseline fra 2007. Og hvis man reducerer i forhold til de der 1254, der dengang i den baseline sagde, at vi ville nå i 2030 af endeligt energiforbrug, så er det de der 36 eller 37%, hvis vi kommer ned på de 787. Nu har kommissionen lavet en ny referencefremskrivning 2020, og det er den, man skal reducere med 9% i forhold til. Det er den blå linje på den her figur derovre, og der afviser også kommissionens forrige referencefremskrivning 2016. Og jeg skal komme lidt tilbage til den bagefter, men man der dog lige kan konstatere, at den referencefremskrivning, den ligesom ikke rigtig fanger, at forbruget faktisk har været stigende de sidste par år, så har den også nogle mærkelige sving. Men det, man er der vigtigt her, det er jo at sige, at hvis vi skal nå det her mål på 36% eller mere, så er der brug for en styrkelse af indsatsen. Og et hovedpunkt i det, jeg vil sige i dag, det er, at det er enormt vigtigt, at vi der er sammenhæng mellem mål og midler. Det hjælper ikke noget at sætte et højt mål, hvis man ikke tager de midler, der er nødvendige for at nå målet. Der er flere studier, der viser, at potentialet er større, og så man kunne godt have et mål højere end 36% eller 9%, men det er også vigtigt, at man har de nødvendige mål, virkemidler for at nå målet. Så kan man sige, hvad er karakteren af målet? Jamen, det er jo et mål for det maksimale forbrug, altså det er et absolut mål, og der er et mål både for det endelige energiforbrug, final energy, og et forbrugt energi, primary energy. Det er, at i forslaget fra kommissionen, der lægges det op til, det er bindende på EU-niveau. Det er det jo ikke i dag. I dag er det vejledende. Så længe det er på EU-niveau, så har det primære betydning for det her, om det er vejledende eller bindende, det er jo, hvilken handlepligt har kommissionen, hvis der ikke er udsigt til at nå målet. Og det vil sige, hvilken governance-struktur er lagt ned over, hvad kan kommissionen gøre. I dag der kan kommissionen komme med nogle anbefalinger til medlemslandene, men de kan jo ikke sige til medlemslandene, at jeres bidrag er ikke gode nok. Det kommissionen kan gøre, det er, at de selv foreslå nye fælles EU-initiativer, hvis man ikke er så udsigt til at komme i mål. Og det der med governance-strukturen og opfølging, det er jo enormt centralt. Og det er det jo så også i forhold til medlemslandenes mål. Og i dag kan man sige, at der er ingen fordeling. Medlemslandene har i princippet fuld frihed til at indmelde deres egne bidrag. Man kunne have en mulighed, det var, at man satte bindende mål for de enkelte lande, det vil sige en fordeling. Der, i engelsk sprog, der, når man taler andre mål, så taler man samtidig om burden sharing inden for energieffektivitetsverden. Der siger man opportunity sharing, fordi energieffektivitet er sådan set en opportunity.
Men det, der er i forslaget, det er jo, at man har lagt sig måske et sted midt imellem, fordi man har defineret nogle retningslinjer for, hvordan landene skal beregne deres mål. Der er nogle informer i bilag 1, som man skal tage udgangspunkt i, når man skal beregne sit mål og komme med ting. Og hvis ikke landene lever op til det, så har kommissionen lidt bedre håndtag for at komme efter landene og prøve at presse landene til at komme med lidt mere. Så denne der, hvordan, hvor bindende er det, det er en enormt vigtig ting af det her. Hvordan er landenes bidrag så? Skal det beregnes? Jamen det beregnes jo i forhold til den her nye referencefremskrivning 2020. Og det betyder, at forbruget i 2030 i den her referencefremskrivning har en ganske stor betydning. Og figuren her illustrerer jo, at udviklingen i referencefremskrivningen varierer ganske meget mellem landene. Den sorte stiplede linje, der går frem til 2030, det er udviklingen for hele EU, hvis man så nu har lavet om til indeks. Og den brune linje, det er udviklingen for Danmark i referencefremskrivningen. Og det vil sige, at Danmark i referencefremskrivningen skal ikke falde så meget. Hvis man kigger på nogle af de forløbige beregninger, der er offentliggjort fra, hvor meget skulle man reducere for at kunne nå målene med den her formel, så ligger de mellem 7,3 og 10,8% i forhold til referencefremskrivningen. Men da referencefremskrivningen er meget forskellige, så giver det også meget forskellige resultater. Danmark, det er 8,2%, vi skal reducere, og det er, da referencefremskrivningen ligger meget højt for os, så er det ikke en særlig alvorlig udfordring, så vidt jeg kan se. Så er der et andet princip i direktivet, det er jo energy efficiency first. Det kan man jo sige, det er allerede fastlagt i governance-forordningen, som blev vedtaget der i 2018, og som er den der ramme for hele de nationale energi- og klimaplaner. Der er jo en artikel om energy efficiency first der. Men det er vigtigt, at det kommer med her i energieffektiviseringsdirektivet, fordi her konkretiseres det. Her kommer også lidt mere forpligtelse for landene. Det fastlægges jo, at det skal anvendes bredt i forhold til energisystemet, og det kan også være områder uden for energisektoren, hvis det har betydning. Det kan også for eksempel være i forhold til transport. Det fastlægger, at landene skal lave cost-benefit-analyser, hvor de skal inddrage alle de forskellige elementer for at sige, om energieffektivitet er den billigste løsning. Og så skal landene udpege en ansvarlig enhed, den skal overvåge anvendelsen af princippet, og så skal man rapportere til kommissionen i de nationale energi- og klimaplaner, hvordan det på nationalt og regionalt niveau går med at tage hensyn til det her. Der er også kommet en vejledning fra kommissionen om det her energy efficiency first-princippet, som siger noget om, hvordan landene kan arbejde med det her. Jeg synes, det er et enormt vigtigt overordnet ramme for indsatsen. Så er der nogle krav til den offentlige sektor i direktivet. Det var der også i det nuværende, men der strammes op, og der deles op. Som noget nyt, så er der sådan et overordnet, det er det, der hedder artikel 5, om at energiforbruget i alle offentlige organer skal reduceres med 1,7% hvert år. Og her er en bred definition af offentlige organer. Det er ikke kun offentlige bygninger, det er alle steder i den offentlige sektor, hvor det er den offentlige, der er bestemmende myndighed eller står for udbud. Altså det er klart, udover det kan være rensningsanlæg, det kan være andre institutioner. Der er også i nogle lande måske er der tegn på, at almene boliger, social housing, vil også være omfattet af den her definition. Om det er tilfældet i Danmark, det ved jeg ikke. Men det er altså en relativt bred definition af offentlige organer her, og der skal man reducere energiforbruget med 1,7% om året. Og så er der det her, den bestemmelse, der er i dag, om at de statslige bygninger skal reduceres, der skal man reducere, eller energirenovere mindst 3% af arealet hvert år. Det udvides så nu til alle offentlige bygninger, og det vil sige, at i Danmark skal det også være kommunale og regionale bygninger. Det er nok nogen, der synes er meget kontroversielt. Så vidt jeg kan se, så svarer det jo sådan set til, at man skal renovere en bygning med 33 års mellemrum. Og offentlige bygninger, mange af dem, de bliver brugt ret intensivt, og derfor tror jeg, sådan set, hvis man skal fastholde bygningens værdi og brugsegenskaber, så skal man nok alligevel renovere med 33 års mellemrum. Så 3% om året burde kunne lade sig gøre. Hele spørgsmålet om, hvor langt man skal renovere, det er nok renoveringsniveauet op til det her næsten energineutrale, og der kommer hele spørgsmålet om omkostningseffektivitet til byggeriet. Og så er der jo bestemmelsen, som også er der i dag, om offentlige udbud, energirigtigt indkøb, og det er både af produkter, det er tjenesteydelser, og det er bygninger, som man både bygger og lejer, som er vigtige der, som kan levere på det. Så er der
Også lige ved at nævne, at energieffektiviseringsdirektivet i dag indeholder nogle krav om energisyn. De ændres. Den nuværende bestemmelse er jo meget upræcis i forhold til, hvilke virksomheder, der er omfattet. Det præciseres. Og nu bliver det sådan, at virksomheder med et energiforbrug på over 100 terajoule, de skal indføre et certificeret energiledelsessystem, og dem med over 10 terajoule skal gennemføre et energisyn mindst hver fjerde år. Det tror jeg er klart af forbedringer, og jeg synes også, det med, at de store virksomheder skal have energiledelse, er et rigtig godt skridt fremad. I energieffektiviseringsdirektivet, der er der ingen krav om, at man skal realisere de rentable tiltag. Altså hvis der bliver gennemført energisyn i virksomheder, og man finder nogle tiltag, de kan lave med en tilbageplantid på 2, 3, 4 år, som er meget rentable, så er der ham, virksomheden kan sådan set sætte rapporten op på hylden, og så ikke gøre noget. Men i forslaget til ændring af kvotedirektivet, der er der faktisk et krav. Altså hvis man er kvoteomfattet virksomhed og laver et energisyn, så står der, at gratis kvotetillægningen reduceres med 25%, hvis anbefalingerne i energisynene eller tiltag, de ikke implementeres. Så der er en faktisk indført en konsekvens over i et andet direktiv, som er rigtig, rigtig interessant og spændende. Så kommer vi jo til den helt centrale bestemmelse om energispareforpligtelsen. Og det er jo en bindende forpligtelse for alle medlemslande. Den øger man så i dag. I det gældende direktiv, der skal man hvert år fra 2021 til 2030 opnå nye akkumulerede energibesparelser i slutforbruget, svarende til 0,8% per år. Nu bliver det så fra 2024 til 2030 hævet til 1,5% per år. Og man skal huske, at det er jo altså besparelser i slutforbruget, altså det vil sige det, der ligger efter måleren, kan man sige, hos husholdninger, virksomheder og lignende. Det kan også være i transportsektoren, biler og lignende, det er på tværs hele vejen rundt. Og det er det akkumuleret, det har jeg illustreret i den lille figur heroppe i hjørnet, og I kan se, at de første, det man laver i 2021, den blå landret linje, det er 0,8%, og det er det så de første 3 år, og så stiger højden på den til 1,5% derefter. Og så det er hele arealet af den der, under den der kurve, det er den akkumulerede mængde besparelser, som man skal opnå den måde, og det er det, der er et bindende krav. Hvad kan tælles med? Jamen det kan sådan set i princippet alle nye energibesparelser, og energibesparelser i direktivet, det er jo er defineret som effekter af virkemidler og politikker. Så det er alle de effekter, vi har af politikker og virkemidler, de kan tælles med, også det i de offentlige bygninger. Dog kan man ikke medtegne effekten af ecodesign-krav, altså krav til, som vedtages af EU, og heller ikke EU-krav til køretøjer, og så noget nyt, heller ikke de besparelser, der kommer som følger af emission trading, altså kvotedirektivet, som så udvides. Det kan heller ikke tælles med. Og så er der også noget nyt, så kan man ikke medtælle energibesparelser, hvis man effektiviserer den fossile anvendelse. Det vil sige, hvis man skifter en gammel gaskedel ud til en kondenserende gaskedel, eller en kul til gas, eller på anden måde. Fordi det, man skiftede til, det vil have en levetid på en ny kedel på måske 20 år, og om 20 år, der skal vi være fossilfri, så det giver ikke mening at tælle det med. Jeg synes, det er helt fornuftigt, at vi ikke støtter investeringer i ny fossil teknologi gennem den her forpligtelse. Og så er der jo som bestemmelserne om, at der skal være særlig fokus på personer berørt af energifattigdom, de strammes op. Det skal jeg komme tilbage til lidt senere om på det. Det afgørende jo her jo, og det tror jeg, det er der, man skal tænke på, udover om 1,5% per år er nok til at nå målene, så skal man tænke på, er der for mange loopholes til, at man kan rapportere nogle besparelser, som ikke har en reel effekt i forhold til baseline, altså hele det der spørgsmål med additionalitet. Altså, hvad giver energispareforpligtelsen af reel reduktion af forbruget? Det afhænger af størrelsen af besparelsen, men også om, at de reelt additionelle reducerer de faktisk forbruget. Og jeg synes, jeg kan se en del lande lykkes med at rapportere nogle besparelser, som ikke har en reel effekt i forhold til forbruget, men som beregningsmæssigt måske lever op til reglerne. Så det er enormt vigtigt på. Energispareforpligtelsen er det helt, helt afgørende middel til at nå det overordnede mål på 36%, fordi alle andre kan tælles med. Man kan nå noget gennem strammere ecodesign-krav, man kan nå noget gennem flere strammere EU-krav til køretøjer, men man kan ikke komme i mål uden at stramme energispareforpligtelsen. Det er helt, helt, helt afgørende. Så der er en meget tæt sammenhæng mellem det overordnede mål og energispareforpligtelsen.
Så er der en masse andre forslag i ændringer i forslaget, som jeg ikke skal rigtig ind. Der er en masse om præcisering af forbrugerrettigheder. Der er styrkelsen af beskyttelsen af de sårbare kunder om energifattigdom. Det har vi jo fra dansk side hidtil ikke rigtig kunne lide. Vi har sagt, at det her spørgsmål om energifattigdom, det håndterer vi ikke i energipolitik. Det håndterer vi gennem sociallovgivning og skattelovgivning, og det giver jo på mange punkter også mening. Jeg vil dog sige, at jeg tror, situationen er sådan, at hvis vi skal have indflydelse fra dansk side også på det her, så skal vi måske gå mere konstruktivt ind i den der debat om energifattigdom og sikre, at der kommer noget med her. Det er en følsomt emne, hvor jeg også med de stigende energipriser og inkludering af emission trading systemet i forhold til boliger og transportområdet. Der er noget med effektivisering af opvarmning og køling og effektivisering af energiopvarmning, transmission og distribution og energitjenester. Der er andre ting, som er interessante, men som måske ikke er det, der samlet set leverer det meste. Her inden jeg slutter, bare har jeg taget en figur her fra kommissionen, præsentation. Den siger jo, at 75% af EU's drivhusgasemissioner, de kommer fra energiforbrug. Og hvis vi skal reducere de udledninger, så skal vi bruge mindre energi, og så skal vi reducere drivhusgasintensiteten af den energi, vi bruger. Vi skal gøre begge dele. Og den gule boks, det er så de virkemidler, kommissionen har fremlagt til at reducere mængden af energi, vi bruger. Altså det er energieffektiviseringsdirektivet, det er ecodesigndirektivet, det er energimærkning, så kommer bygningsdirektivet, og så skal vi have hele det med transportsektoren og emission trading, og så er der nogle andre, der virker over på reducere drivhusgasintensiteten. Og de to ting til sammen skal spille ind. Og for at opsummere, så vil jeg sige, at flere energieffektiviseringer, de er afgørende for en omkostningseffektiv opfyldelse af drivhusgasmålet på mindst 55% i 2030. Det viser kommissionens impact assessment meget klart, at hvis vi ikke har fokus på energieffektivitet, så bliver det dyrere at nå det overordnede mål. Der er stadigvæk store rentable potentialer, og hvis man kommer op af, så skal nok en hel del af de øgede besparelser på tværs af hele EU hentes i eksisterende bygninger. Det er nødvendigt med både mål, fælles virkemidler og forpligtelser for medlemslandene. Der er intet ud fra historien, der viser, at emission trading og energipriserne kan levere alene de her energibesparelser, der er nødvendige. Så der skal også ting. Der er nogen, der har været meget nervøse for at få emission trading systemet og kvoteordningen bredt ud til bygningsområdet. Og hvis det betød, at man ville fjerne de fælles virkemidler for de bygninger, bygningsreglement, krav og energimærkning og alting, så vil jeg også være meget nervøs, for vi har brug for begge dele. Det tror jeg ikke, det er der, vi er i dag. Så jeg synes ikke, jeg er ikke så nervøs ved det. Og så kan man sige, at realiseringen af et EE-mål på mindst 36%, koster 9%, det kræver en væsentlig styrkelse af indsatsen. Og hvis man skal højere op i mål, så skal indsatsen styrkes endnu mere. Og jeg tror, og synes ud fra kommissionens impact assessment, så synes det virker for mig, som om der er et rimeligt sammenhæng i det forslag, kommissionen er kommet med. Men hvis man øger målet uden at tage de nødvendige tiltag, så er det ikke seriøst. Tak for ordet. Tusind tak, Peter, for et rigtig godt og detaljeret oplæg. Jeg kan se, at vi lige har et par minutter tilbage, og der er også kommet et par spørgsmål i chatten, som jeg lige vil læse op her for dig. Lilian Nielsen spørger, hvorfor man vælger 2020 som udgangspunkt for referencefremskrivningen. Er der nogen god forklaring på det? Kommissionen, det er en referencefremskrivning, den blev offentliggjort her i sommeren 2021. Den har man arbejdet med i og udvikle den her nye referencefremskrivning i hvert fald 2-3 år, og den hedder så referencefremskrivning 2020, men hvis man går og kigger efter, så indeholder den jo energiforbrug tilbage fra 2005 og frem, og så fremskriver den, hvordan forbruget i EU som helhed og de enkelte lande vil udvikle sig frem mod 2050 i den, så det er bare et navn, den har fået, den hedder referencefremskrivning 2020. Okay, så det er ikke bare 2020, som man ligesom tager som udgangspunkt. Der er en længere historik i det, kan man sige. Ja, men altså hvis man gik tilbage til min første slide, så ved jeg ikke, om den kommer at kunne komme. Skal jeg prøve for den? Jo.
Jeg har den på nu. Du har den på nu, ja. Okay, så hvis man, så kan I jo se her, altså de 9%, som vi taler om nu, vi skal reducere, det er forskel, det er reduktionen fra de der, der står hedder 864 millioner tons olieekvivalenter, som står der, ja. Det er forbruget for EU som helhed i referencefremskrivning 2020, og ned til de 787, som er målet i det forslag til direktivet. Det er 9%. Når man taler 36%, så er det fra de 1254, der står helt øverst op, og ned til de 787. Og hvis man er rigtig nørdet og regner efter, så giver det faktisk 37%. Det er lidt fordi, man nu, der er noget med omgivelsesvarme, og der ikke regnes med og sådan noget. Så der er lidt rod i tallene i den gamle fremskrivning. Men i princippet, så er det altså gående op fra de 1254 og ned til de 787. Det er de der 36-37%. Og gående fra de 864 ned til de 787, det er de 9%. Det er sådan, det er defineret. Det er ikke defineret i forhold til et basisår. Det er defineret i forhold til, hvad ville forbruget have været i 2030 år, der nogle givende forudsætninger. Og det er ikke altid let at forklare. Tak for svaret, Peter. Der var også et andet spørgsmål fra Lilian, som går på størrelsen af den offentlige sektor i de forskellige europæiske lande. Hvad det har af betydning, at den offentlige sektor er af forskellige størrelse på tværs af medlemslandene? Ja, men jeg ved faktisk, det afhænger jo ekstremt meget af, også hvordan vi definerer den offentlige sektor. I det nuværende direktiv, der er kravet jo, at man skal renovere 3% af arealet i central offentlig forvaltning. Og i Tyskland har de jo sagt, at jamen, det er jo kun de bygninger, der er på forbundsregeringsniveau, dem der er på delstatsniveau, det er ikke en del af den centrale offentlige forvaltning. Så derfor er det her jo i hvert fald de gældende regler, det har jeg været med til rigtig mange diskussioner om, så hænger det helt af, hvordan den offentlige sektor er organiseret og defineret og lignende. Så der er mange, mange elementer, der spiller ind i det der, som er betydende. Men det, de lægger op til i direktivet i dag med den her brede definition af den offentlige sektor, så får man, tror jeg, man prøver at komme ud over det her og få det her fanget op. Og det synes jeg er meget fornuftigt. Det bliver nok ikke helt let, men det er grundlæggende set, så giver det mening. Super. Tak for det, Peter.